den her video. I dag så vil vi lave en 30 sub special. Ja, vi har vand i. Ja. Og det skal ud over mig. Så lad os bare komme i gang. Okay, ja, Anton, flyt dig lige, ellers får du også vand ud over dig. Er du klar? Ja. Jeg tror ikke, jeg er helt... 3. Nej, vent lige. 3, 2, 1. Nu! Fuck, det var koldt. Hvor kæft er du våd, du? Jeg er fucking våd. Du skulle bare have haft det hen over dit hoved. Du skulle bare sætte mig så. Sådan. Ja. Fuck, det lyder mærkeligt. Hvad laver du? Eller det sidste. Du skal vist have Men tørt. tak fordi I så mig i den her video. Jeg må meget gerne give et like og subscribe. Så, mig.